Velkommen derhjemme. Her er en lille hilsen fra ISAF, fra Repdeling, ISAF 16. Vi er i gang med at pynte juletræ, eller vi er næsten færdige. The finishing touch, det vil gruppe for indsyn TF Larsen stå for. TF, forklar, hvad du har i hænderne. Jamen, en pneumatisk konfettikanon. Pumper tryk i her. Og så udløser kontakten her. Og så ellers fylder op med alt muligt godt og skidt her. Primært godt, ikke også? Primært godt. Og så pynt det her træ. Får det flot pyntet træ. Vi viser de træet nu. Det er utrolig flot. Der er mange liv, der er gået til for at pynte det her træ. Som I kan se, så har vi sat sikkerheden i førersædet, RPG-kitter. Der er ikke nogen oprør, der skal komme i nærheden af det her træ og spolere den gode kristne jul. TF, er du klar? Jeg er klar. Nu kommer. Så er det fandme jul.